Jeg står her på Herlev Hospital med Hanna, som er forsker og fødselslæge. Så Hanna, vil du ikke fortælle os lidt om jeres projekt? Jo, det vil jeg gerne. Altså, jeg er togholder på DSOG's guidelines, som hedder forebyggelse af sfinkterruptur. Og i den forbindelse så har vi lavet nogle forskellige PICO-spørgsmål, og et af PICO-spørgsmålene, nemlig nummer 88, det handler om, hvordan håndgreb i fødslen og i vandfødsler kan forebygge risikoen for sfinkterruptur. Spændende. Og hvem skal udføre de her håndgreb? Jamen altså, det er jo meget begrænset evidens på det her område, så derfor har vi valgt at starte et projekt her på Herlev Hospital. Og i første omgang har vi tænkt, at det er lægerne, der ligesom skal udføre det her håndgreb, før det ligesom bliver implementeret til en bredere gruppe af jordmødre. Og Hanna, hvornår starter I med det? Ja. Jamen, vi tænker faktisk at starte nu. Undskyld, jeg er lige blevet kaldt til en fødsel. Anna, er det okay med at afbryde? Ja, det er så fint, men husk håndgreb. Ja. Jeg er her nu. Hej. Fuck, det er en vandfødsel. Giv mig 2 minutter. 2 minutter, okay? Må jeg lige spørge dig om noget? Ja. Hvordan gik det? Det gik virkelig godt. Virkelig godt. Ja. Og hvad synes du om det? Altså, Hanna siger jo, det er godt. Så vi gør det vel for projektet. Det er godt. Ja, altså, men jeg har været ret heldig at tage dykkercertifikat allerede på Bali, men de andre yngre læger skal igennem det nu, så det er lidt... Jeg bliver altså nødt til at gå, det er lidt vådt. Okay, men Hanna, må jeg så lige spørge dig, er det alle læger, der skal det her? Nej, altså det er kun yngre læger, som vi ligesom ruller ud med til at starte med i hvert fald.